København i 1880'erne og 90'erne. Københavns summer liv og byen er genstand for forfatteren og journalisten Hermann Bangs nysgerrighed og beundring. Det var her, som i resten af hovedstaden, at han hentede inspiration til sine mange reportager og romaner. Men ham vender vi tilbage til. Først tager vi et kig ind i en af de litterære stilarter, som i det moderne gennembrud vandt ind hos især Hermann Bang, nemlig impressionismen. Impressionismen stammer fra det franske ord impression, som betyder indtryk. Impressionismen som litterær stilart er inspireret af malerkunsten. I malerkunsten var der fokus på det realistiske og ikke opstillet motiv samt malerens sandtændtryk. Den litterære impressionisme handler i høj grad om at jagtage frem for at analysere, og derfor vil der ofte i impressionistiske værker være mere fokus på ydre end indre omstændigheder. Forfatteren eller fortælleren forsøger at skjule sig bag fortællingen, derfor får læseren ingen løsninger, men må selv analysere og fortolke sig frem til, hvordan for eksempel karaktererne har det, og hvorfor de gør, som de gør. I impressionismen er kompositionen ofte ikke så fast. Dette kan betyde, at handlingsforløbet og kronologien er opbrudt igennem for eksempel flashbacks. Grundtanken i impressionismen er at skabe en fornemmelse for en direkte adgang til virkeligheden. I Danmark er Herman Bank en af de helt store impressionistiske forfattere. Han er i udbredt grad kendt for sin specielle skrivestil og bruger den i både noveller og romaner. <tryk> Hermann Bank siger selv sådan om sit kunstsyn i en artikel i Realisme og Realister fra 1879. Han siger, Livet er, ret betragtet, langt rigere end vores fantasi. Er man først kommet til denne opfattelse, vil det let ske, at man giver sig til, om ikke at fotografere livet, hvad ganske vist nogle vil, stående, vil blive hvad ganske vist nogen bliver stående ved. Så dog at male det med en portrætmalers omhu. Han peger derfor selv på, at hans skrivestil er impressionistisk. Han er sparsom med, med detaljerne og beskriver hellere, hvordan karaktererne ser ud eller handler, end han beskriver, hvordan de tænker. Vi må gennem beskrivelsen af udsendere og handlingerne For, forestille os, hvordan karaktererne føler og har det. Hermann Bank er som nævnt tidligere journalist, og det kan man se i hans stil. Han er observerende og nærmest objektiv, som en journalist skal være det. Hans stil fungerer nærmest som en kamera, der blot fotograferer hændelserne. I takt med, at Herman Bang nærmest fotograferer hændelserne, bliver han den første, der indfører rapportagen i dansk journalistik. Herved bliver han en af de mest berømte rapportager, nemlig skildringen af Christiansborg Brand i 1884, skrevet ned. Med et lød tilbage, og et brændelem fandt ned foran os. Derpå blev det ganske mørkt. Jeg ved ikke, hvad der skete. Nogle stemmer skreg, Stans, stans, det brænder under os. Men råbene lød ligesom utydeligt, og vi stansede ikke. Vi styrtede frem i ravmørket, og væltede over slangerne, som nu glemte på trappen. Røgen fyldte rummet med en kvalm, og en uigennemtrængelig masse. Herudover er Herman Bang kendt for sine værker, håbløse slægter, en roman fra 1880. Debyromanen Håbløse Slægter vagte stor opmærksomhed, og den blev konfiskeret af politiet og dens krænkelser af sædeligheden. Bank blev straffet med fængsel, men da var første oplag udsolgt, og forfatterens navn slået fast i offentligheden. Han var da 23 år. Stille eksistenser. Fire livsbilleder. Her i The Vine fra 1886. Herman Bank tager med dette værk et samfundsproblem op, der på mange måder går langt forud for sin tid. Her skildrer han blandt andet de homoseksuelles rettigheder samt kvinders rolle i samfundet.